Hej, jeg hedder Alexander Lille, og jeg vil gerne snakke om selvmordstanker. Altså, du skal have nogen at snakke med de der tanker om, altså. Nogle venner, familie, dem du kender. Du skal i hvert fald, det er ikke noget med, at du skal stå alene med de der selvmordstanker der. Det synes jeg ikke. Så hvis du har en i familien, som der har selvmordstanker, så snak med dem. Fordi nogle gange så trækker jeg energitræk, eller rød vandpip, eller drikker alkohol eller sådan noget. Men man skal ikke dække den vej, det skal gå. Man skal ikke ende ud i et misbrug, bare for at blive glad. Man skal ikke ind i et misbrug, bare for at være glad. Så du skal snakke om de der tanker der. Du skal snakke med nogle af dine venner eller familie.